Malle, vil du med at smage kage? Ja. Sofia har selv lavet dem, og nu er de kommet ud af ovnen. Og vi lovede jo faktisk på den første video at vise kagen, eller kagerne. Og det glemte vi lige, så dem får I lige lov at se her. Wow, bare på spørg ikke at røre brædpanden. Jeg vil gerne have den der. Ja, så tager du den. Tror ikke, du skal tage den til lærken? Skal jeg gøre det? Mm. Ej, hvor lækkert. Nej. Værsgo. Tak. Wow, jeg tror, jeg skal have den her. Skal jeg gå ind i stuen? Mm. Og spise den? Nej, bare tag den mand med papir sådan her, Sofia. Så brænder du dig. Kom. Du er blød. Thomas? Ja, hvad? Du er velkommen til at komme ned og få muffins. Og det er nogen, Sofia har lavet med mig. Og ja, det skulle være så lækre, og der skulle være hvid chokolade i. Så kommer farma ned fra sit kontor. Ej, jeg er så spændt på dem. Jeg håber ikke, de er alt for varme, eller man skal have en ske. Jeg håber også, de er ordentligt gennembagte. Det er lidt varme. Er de ordentligt gennembagte inde i midten? Det er Sofia, der har lavet dem, og er der en vips bag ved mig, kan jeg høre? Den vil få den ud. Kan du gerne humor? Ja. Så må vi åbne vinduet lige om lidt, så jeg kan høre den deroppe. Hvem knoger af hvem? I to, I skal ikke slås sammen for vores mad. Nå, I skal sige jeres ærlige mening om dem, for det er altså Sofia, der har lavet dem sammen med mig. Det er bare. Ja. Hvordan synes du om smagen, Malle? At det er ret god, og det smager som chokoladekage. Ja, og kan du finde noget hvidt chokolade i? Jeg har fået noget til det stadig her. Det smager godt. Så spørger lige Sofia, hvad hun synes om kagen. Jeg synes, den er ret god og meget god hvidt chokolade. Er der noget, I kunne anbefale, vi gjorde igen? Hvis vi ser sådan en pakke netto. Okay, Carlas. Og Mila er så lille, hun kan ikke nå op endnu i sofaen. Der er hvid chokolade i pakken. Ja, men vi har selv puttet ekstra hvid chokolade i. Nå. Så vi har sådan en pakke med sådan noget ekstra hvid chokolade. Hvor vil du gerne få smag? Jo, tak. Mm, det er bare noget med lyset at gøre. Jeg nogle gange kan gå lidt rundt med mit kamera. Ej, nu må jeg så lige smage den. Skal du også lige selv smage det, vi bærer, ikke? Ja. Er der noget til i morgen? Ja, så bærer vi noget mere. Ej, nu gør jeg lige sådan her. Så skal jeg lige smage. En god chokolade, muffins. En god. Tak. Selv tak, smukke. Må jeg lige se, hvor flot du har sminket dig? Ej, hvor er du smuk. Kan du se det, Malle? Hun har selv sminket sig inde på værelset. Ja. Og jeg lovede først at lave en video, hvor I to skulle give hinanden nejlak på, og I skulle give hinanden tatoveringer på. Vi har masser af tatoveringer. Jeg kan ikke huske, om det var nogen, vi engang trak i automaten i Marieløst. Nej. Det var nogen, vi fik af nogle fans. Mm-hmm. Nå, ja, vi fik med nogle søde fans. Det var ikke sådan en automat. Nej. Jo, det har vi også gjort, men det er ikke dem. Ja, men det var ikke dem. Mm-hmm. Og det var langt ud. Du må altså bare sige, Malle, hvis du får for meget af de hunde der. Nej, vi overvejer også at bage en kage til, men vi tager lige nogle små pauser ind imellem. Hvad laver du, Sofia? Det gør ikke noget, du har tabt et kage. Nej. Det skal der ikke have. Jeg har fået en serviet. Der er servietter derovre på bordskagen. Må der komme et lille dyr i kagen? Og vi ved ikke, hvad for en muffins der er i. Ja, ah, okay. Det var ikke det, min. Det skulle jeg efter jeg har spist. Ja, men vi kunne ikke lige nå at redde dyret. Okay. Hvad, Sofia? Men jeg lover dig, det var lille. Ah, okay. Over på bordet skal han. Det er nok godt. Må jeg male lidt? Ups. Men mor, undskyld at sige dem, det var altså min. I din kage? Hvor er det fra? Det får du da ikke ved. Jo, jeg så noget blod. Noget blod? Ej, lad være så tillyd, altså klar, Sofia. Nej, det tror jeg ikke, var. Ej. Så stort er dyr, der ikke var.
Sofia, det var så lille. Det var jo så lille som en krumme, jo. Ja. Og du er altså også lidt klam, hvis du siger, at du var blød. Der. Det er altså ikke noget dyr, skat. Det og jeg lover dig for, det var mindre end en krumme, og når den kom ind i 200 grader, så smelter den. Så du kan slet ikke se den, skat. Spis det bare din kage. Hvad skal den her video hedde? At far får en flus i mad. Okay, men du ved ikke, om det var far, der spiste den? Vi ved ikke, hvad det var for en, der røg ned, jo. Men det var som en krumme, fordi den røg ned i dejen. Først fangede vi en masse af de der små, mindre end tordenfluer, så lille var den. Det var næsten usynligt, så lille var den. Vi kunne godt se en lille knop, hvad hedder prik. Okay. Og den var så lille som en krumme, så vi kunne ikke rigtig fiske den op. Hvad, Sofia, vi prøver? Det lyder så meget, meget, meget lille. Skat, det var mindre end lus, eller en loppe, eller hvad sådan noget hedder. Ja. Og meget, meget mikroskopisk. Mindre end tordenflue. Oh, der er en chance for, at den er forsvundet i baningen. Den er smeltet. Ja. Vi takker. Og vi ved ikke, hvem der blev en tand mere mæt af at spise den lille dyr. Det vil jeg ikke spise. Like mig. Nå, men så skal vi jo i gang med den næste kage om lidt. Ja. Ja. Og hvem vil hjælpe mig med den næste kage? Nej. Vil I begge to dem, eller fire? Men så nytter det jo heller ikke noget, vi spiser alle sammen. Vi skal jo gemme noget til morgen for gæster. Ja. Må vi prøve det? Ej, nu tror jeg, vi skal også have aftensmad. Ja, skal vi. Tror lige, vi skal vente. Du må lige få det lille dyr der er i Sofias kage. Ej, driller. Ved I hvad, I vil stort set ikke kunne se det, så mikroskopisk var det. Det var mindre, når du tegner en prik med en blyant. Så lille var det. Det kan man da ikke smage. Nej. Det er også derfor, at det var lige meget, ikke? Vi tog, ja, der var, vi tog op, hvis vi så et lille dyr, men det der var så mikroskopisk, så du skulle have en lup. Hvad laver de dyr her? Mille. Mille. Nå, men så må du med om lidt og hjælpe mig med at bage endnu en kage. Kan du sige hej hej? Hej, tak. Med. Altså, hvor blev pigerne af, hvis vi sådan snart skulle bage lidt? Se altså lige, hvad de laver. Hvad laver I, Pia? Kommer I ikke ind om lidt, så vi kunne bage den næste kage? Okay. Er det en græshat? Hvor er den, Malle? Var det ikke en græshat? Det er en trampolin. Tør dig lige om munden, skat. Du har altså rimelig meget chokolade i munden, når vi sætter. Også her. Må jeg se, nu er du ved at være pæn, skal jeg. Okay. Jeg slikker lige om læberne. Og lige sådan her, så. Er jeg klar? Ja. Hvad er det, jeg skal se, skal jeg? Hvad er den her kæver? Okay. Ej, det ser da meget godt ud, Malle. Far, flyver jeg den her der. Er det rigtigt? Ej. Er I klar? Ja. Så finder vi, hvad det er. Klar. Det var sødt, Malle. Men kommer du ikke med ind og hjælper med at bage kage? Ja. Kommer ikke lige med ind og hjælper mig? Ja, det er altså heller ikke et fiksel trampolinen. Du bestemmer jo selv, om du vil hoppe. Mor, hvad er det? Er der en græshop? Nå. Og se, nu fik vi fjernet et stort badebassin. Vi mangler bare at lukke luften ud af de store badedyr. Så vi ikke hjælpe med det en dag, Malle og Fia? Jo. Nu går vi lige ind og bærer den sidste kage. Kom. Kom, Sofia. Og vi bor som sagt i det her hyggelige hus. Kom, Sofia. Vi skal ind og bære den sidste kage. Ja. Det bliver så lækkert. Selvom det er lidt varmt. Vær at bage kage. Så må vi lige i gang igen. Brændte du der? Ja. Åh, det var sødt. Så det er så koldt vand. Nej, det var